irriteret mig rigtig meget i lang tid. Jeg har ikke fået et godt grin. Så nu er det sådan, at jeg har tænkt mig at gå på Ome TV, og så vil jeg finde nogen, der kan få mig til at grine. Lad os bare komme derinde af. What? Hvad satan, når tøser der? Hej. Kan I få mig til at grine, tror jeg? Ja, 2 sekunder. Look at this dude. Okay, jeg taber. Det er bare for sjov. Har du spist chili, eller er du altid hot? Bro. Okay. Ja. Ej, hvad så? Hvad hedder det? Må jeg spørge jer om noget? Ja. Vil I have lyst til at se, om I kan få mig til at grine? Det er fordi, det her det er en challenge. I skal se, om I kan få mig til at grine. Hvis I ikke kan få mig til at grine, så skipper jeg jer. Hvis I kan få mig til at grine, så får I et shout-out. What the? Hvad så, drenge? Okay, rolig. Der er en ting. Det er sådan, at hvis I ikke kan få mig til at grine, så skipper jeg lige om lidt. Kan I få mig til? Kom, lad mig se jeres bedste. Okay, vend kameraet om! Jeg ved ikke, hvad der er sjovt med det der, mand. Ej, vi fik os selv ind! YouTube-kanal. Black Beast 1, 2, 3. Stort B og stort B. Og så 1, 2, 3. Min kanal hedder Silas _RC. Hej dude! Det er sådan, at vi skal lege en lille leg nu. Det er sådan, at enten så kan du få mig til at grine og få et shoutout, eller så skipper jeg dig. Lad mig se, hvad du kan. Men det var sådan, i dag så gik jeg en lille tur, og så jeg mig i spejlet, og så kom der det her frem. So, bitch. Jamen, det betyder, at du har vundet et shoutout. Hvad vil du sige til videoen så? Husk at like og subscribe, og kommentere alle de bedste kommentarer, du kan. Hej med jer! Det er sådan, at I kan vinde enten et shoutout ved at få mig til at grine, eller så skipper jeg jer. Lad mig se, hvad I kan. Indbagt creme. Hvad kalder man hvad? Indbagt creme. Hvorfor har jeg ikke hørt den der før? Det ved jeg ikke. Hvad kalder man det? En fastelavnsbolle. Det var ikke Jeg griner kun fordi hun siger, at det er sgu da fucking dumt, mand. Så bliver jeg sådan lidt... 1, 2, 3, 4, et eller andet... Hvad hedder yes, siger hun. Hej, drenge! Det er sådan, at I kan få lov til at få et shoutout, hvis I får mig til at grine. Hvis I ikke får mig til at grine, så er det farvel, og så skipper jeg lige om lidt. Lad mig se, hvad I kan. Nå, drenge, I må give jer selv et shoutout, så kom med det. Skal jeg bare lige skrive min snap, eller hvad? Det kan du godt. Så skippede han! Ja. Hey, hvad så? What the fuck? Det er trier. Det er du faktisk. What the fuck? Nå, det er sådan, at enten så skal du få mig til at grine, eller så skipper jeg dig, trier. Okay. Kan du få mig til at grine? Ja, må jeg prøve? Ja, lad mig se. Ej, det virkede. What the fuck? What the fuck? Det er sådan nogle ting, man tænker, at det vil man ikke gøre, men alligevel gør man det. Og det virkede. Ja, du må give dig selv et shoutout, men du har jo egentlig en kanal, jo så. Det er sådan lidt. Trierne. Hvad så alle sammen? Hvad så? Hey, drenge. Det synes igen. Jeg synes. Det synes igen. Okay, roligt. Kan I gøre det samme? Fordi så får I et shoutout. Ellers, så hopper jeg videre. Lad mig se, hvad I kan. Jeg gør det. Din mor er så fed, at jeg tog et billede for en sidste år, den printer stadig. Skriv jer shoutout, så får I det med i videoen. Gå ind og følg Chris Kors Kongen på Instagram. Ja. Begynd at følge mig på TikTok. Jeg har faktisk fået mange henvendelser om, at jeg skulle starte på TikTok, men jeg er ikke helt sikker på, om jeg har lyst til det. Nå, jeg hedder LUCCA-HN. Hej, og hvad så? Så er det sådan, at I skal få mig til at grine, og hvis I ikke kan, så skrider jeg. Og det giver et shoutout, hvis I får mig til at grine. Lad mig se, hvad I kan. Nu skruer vi lige op på bassen. Vi spiller Fortnite. Vi spiller all day, all night. Det er ikke for sjov, men det er for live. Vi spiller Fortnite. Nå. Ja, du fik mig til at grine. Giv jer selv et shoutout. Add mig på Instagram. Jeg hedder
vil også gerne med mig. Jeg hedder Mikkel_Vin. Skal jeg sige. What the fuck? Hej, det er sådan, at jeg vil gerne grine. Kan I få mig til at grine, så får I et shoutout. Hvis ikke, så skrider jeg. Okay. Lad mig se, hvad jeg kan. Jeg har lidt tænkt over, at jeg gerne vil blive gift med en svensker, men jeg ved ikke rigtig, om det er for langt over grænsen. Du griner! Jeg griner ikke, jeg smiler. Jeg har ikke grint endnu. Okay, her har jeg en god idé. Det er så en god idé. Okay, hvad er sort og gul, som man begynder at grine af? Ja, nemlig. Det er en nære fuld. Det er en bus fuld af nære, der kører ud over en skrand. Tak, hej. Det er sådan, at nu skal vi lege en leg. Det er sådan, at du skal få mig til at grine. Hvis du ikke kan få mig til at grine, så giver jeg dig ikke et shoutout. Hvis du kan få mig til at grine, så giver jeg dig et shoutout. Du er fucking grim. Hvor er det sygt sagt. Hej! Det er sådan, at jeg har lyst til at grine lige nu. Så det er sådan, hvis I kan få mig til at grine, så giver jeg et shoutout. Hvis ikke I kan, så skrider jeg. Lad mig se. Ja, okay. 2 sekunder. Men fuck, jeg troede det var sådan noget, som du ville komme ind og sige bøh eller sådan noget. Men så kommer du ind og rense ting i ørerne og alt muligt. Jamen fair nok, så må jeg give jer selv et shoutout jo. Okay, skal vi sige det, eller skal vi skrive det? Altså, I kan sige og skrive det på samme tid. Altså, så kan man se det nede i chatten, men så kan man også høre, hvad I mener. Okay. _Anna_Lindgren. Okay. Og din? 1, 2, 3, 4, 5. Sindssygt. Tusind tak, fordi I gad være med. Hello, darkness, my old friend. I wanna play a game. Jeg glemte lige at kigge, og så stod du bare der. Jeg kiggede over på min telefon sådan, og så vendte jeg også og satte bare der. Ja. Ja, vi skal lige gøre sådan her, så det vil sige noget sådan her. Så er vi tilbage. Det er sådan, at nu er videoen færdig, og jeg vil sige tusind tak til alle, der var med. Det var fedt at se jer alle sammen. Der var også nogle fans imellem, og shit, der var nogle fede. Og hvad vi mødte jo lige til sidst, eller ikke til sidst, men noget af lignende af mod slutningen af videoen, der møder vi Trier, brødrene Trier, en af Trierne. Han kom også med på videoen, så nu kan man jo sige, ja, ham har vi også haft med på videoen. Men jeg vil bare sige til jer, tusind tak fordi I gad at se med. Jeg håber I kan lide det her, for det er tredje del af den her serie her, hvor vi er på Ome TV og laver gakkede og gækkede ting. Like den her video, subscribe til den her kanal og bliv del af LVM Squad. Gør det, mester, fordi du får kun det bedste ud af det. Vi ses snart, og så kan man sige herfra en freaking live vild guys.